Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Fortnite, og jeg har tænkt at vi skal spille Fortnite OG Chapter 1 sæson 2. Det bliver fedt jo. Jeg tænker lige vi tager et OG skin på. Det er ikke for Chapter 1 sæson 2 det her skin, men det er hvad det er. Så lad os bare prøve at høre ind i et game. Så se om vi kan vinde, eller ja. Vi kan prøve. Hvad er der inde i? Og er Batman. Ja. Jeg har slet ikke set mappet her. Jeg tænker vi lander til The Towers. Jeg har slet ikke spillet OG Fortnite endnu. I hvert fald ikke det her chapter. Ja, det her nye noget her. Nye OG her. Det bliver rigtig spændende, hvordan jeg kommer til at klare mig. Jeg har slet til siden jeg spiller Fortnite. Så jeg skal måske lige tage mig lidt sammen. Okay. Normalt plejer jeg at lande Tomato Town, men jeg lander til Towers, fordi det er lang siden jeg lander der. Godt. Så hopper vi ud. Så længe jeg ikke dør som nogen det første, så er det vel mine trollerne der. Men jeg dør nok ret hurtigt, ved jeg ikke. Jeg er lidt rusten, det er lidt tid siden jeg spiller Fortnite der. Nå er der minis nu jo. Før der var jo bare... Ja, okay. Før der var der jo bare kun big. Der er nogen herovre. Jeg kan høre footsteps. Hvor? Ja. Jeg stinker lige nu. Det er lang tid siden jeg har spillet Fortnite. Jeg tænker måske at jeg vil begynde med at lave sådan, så der kommer 2 videoer om ugen. Jeg tænker at det er det jeg kommer til at gøre. Så marshmallow. Godzilla. Og vi må gerne lige komme hjem nu da. Og jeg lander ikke... Nu lander jeg bare der, hvor jeg altid lander. Tomato. For der plejer det altid også at gå godt. Måske var det fordi det bare var til Towers. Det bringer måske altid uheld at lande der. Mit aim der. Indtil videre kan jeg allerede, så kan jeg bedre lide det andet OG, der var før. Nej, der er en, der fucking lander her. Fuck. Det kan jeg ikke lige overskue. Hvad? Ej. Der var sgu lige der.
Oh shit. Okay. Okay, det var... Nå, nej, der er footsteps. Fuck. Ej, jeg kan ikke... Jeg havde ikke nogen mats og det hele, og det hele var bare forfærdeligt lige der. Den kunne jeg ikke... Oh my god. Okay. Big. Nej, der er footsteps. Sådan der. Nu håber jeg ikke, der er flere, der er landet her. Tror jeg heller ikke, der er. Jeg tror faktisk, det var det. Det må man da håbe. Men hvad, har de ikke taget kisten? Nå, hvad skal jeg lige nu til nu? Hvad er det her? Sådan der. Det er fint loot, det her. Okay, hvor skal jeg hen? Bare herhen ud. Det er jo fint nok. 4 kills indtil videre. Det er okay. I forhold til, at jeg ikke har spillet så lang tid der. Hvad er det for noget? Der. Nej. Jeg er nødt til lige at bruge den her. Okay, ja. Jeg skal måske lige øve mig lidt i at bruge sniper. Prøv at være så team med ham. Det virkede ikke særlig godt. Men nu alligevel også have dræbt ham der. Jeg skal virkelig til at... Jeg ramte virkelig dårligt der. Det er virkelig ringe. Åh, der. Så skrider jeg. Der. Ja, det var sådan rimelig ringe med dem der. Ja, det er okay. Sådan der. Hui! Han er crown.
der en, der prøver at snipe mig. Ui. Der er også lidt noget inde der. Okay. Derovre. Jeg ser ham. Jeg ved, om jeg kan dræbe ham jo. Fanden. Oh shit, det... Hvor fanden er han henne? Nej! Oh, shit. Oh shit. Jeg har lidt nøje på nu det. Sådan der. Jeg fatter egentlig ikke helt, hvordan jeg ikke døde der. Jeg troede faktisk, jeg ville dø. Jeg venter til han kommer herop. Lov til mig. Han gemmer han så bare her. Jeg havde det inde i en fucking skov, ja. Hvis ikke det er så åbner. Det har været sjovt, men det var lige i starten. Hvor der? Kom nu lidt. Anden game, så vandt vi. Nå, og det var vist også det for den her video her. Tak fordi I så med. Husk at subscribe. Moin.